Jeg kunne altid godt lide at dyrke træ, som er jo også levende. Det synes jeg det er også en vigtig del. At alle de violiner, også hvis den er levet i 1700-tallet, der er stadig levende træ. Og det synes jeg alene er meget fascinerende. Det her violin har siddet på et loft 50 år måske, og nu er det barnebarn, som gerne vil spille på den, og den skal leve spilleklar og smuk igen, og med lidt held, så bliver den ligesom ny. Der kommer nogle lak-retoucheringer, nogle nye stemmeskruer her, så barnebarn kan bruge den for de næste 50 år. Jeg kan helt tydeligt huske min allerførste violin, som jeg åbnede som 12-årig barn. Det er nemlig det her violin. Lige nu er den selvfølgelig samlet, og den ser godt ud, men violinen havde nogle revner her, som man kan se, som var åbne, og jeg fik lov til at åbne det her med min ven, som var violinbygger, som boede hos os. Og jeg synes, det var sindssygt spændende at åbne en låst pengeskab, som blev låst i 1800-tallet, og kunne se, hvordan violinen ser ud indeni, og den er hul, og det lyder alligevel så smukt, som det gør. Jeg har gemt det der instrument, den hænger her på mit værksted, og ja, den der violin er en særlig minde for mig. Det er limer, jeg bruger. Det er en limkoger. Jeg har altid haft en særlig forhold til træ, allerede som lille barn, fordi det var ligesom terapi for mig, og tiden fløj altid, når jeg havde et stykke træ i mit hånd. Træet er jo så plastisk, og man kan forme træet. Det går også relativt nemt, meget nemmere end metal eller sten. Og det kunne jeg altid godt lide. Der er jo så meget træ rundt omkring, altså man kan altid bare snuppe et stykke træ og starte med at arbejde på det. Og udover det, at man vil gerne leve i en form, så er det også træet, som ligesom bestemmer nogle gange, hvordan det der stykke træ vil gerne blive formet. Så det synes jeg, det er næsten en dialog med træet. Violinerne, de er meget forskellige. Det mest afgørende i en violin er træet. Det er derfor, det er meget vigtigt, at man vælger det rigtige træ, inden man går i gang med at bruge 100 timer med at færdiggøre en violin. Og udover det bliver de jo lakeret, når det er færdigt, fordi lakket beskytter instrumentet, ellers vil den blive snavset. Og lakket har meget at sige om violinens tilstand, også hvem har bygget det, måske hvor gammel den er. Og jeg synes, det giver violinernes personlighed. En mørk violin, ligesom den her, synes jeg, har en helt anden personlighed end en lyser violin. Det er nogen, som har aldrig set en violin før, er de meget ens.
Den er bare mørk, og den er lys. Men de har deres egen personlighed. Og det er mit opgave at hente deres lyd og deres rigtige personligheder ud, når jeg reparerer dem. Når man arbejder med violiner, eller med instrumenter generelt, har man meget respekt for violinbyggeren, som man bygger et instrument, også for spilleren, som spiller på den. Det er utroligt for hurtigt tiden flyver, når man arbejder, og man kan godt lide, hvad man lever. Og altså på den samme måde forestiller jeg mig, at altså, livet kører jo også lige så hurtigt, så inden man er man en gammel mand. Jeg sidder og arbejder på det her håndværk. Det giver mig så meget hang, og jeg er så lykkelig. Godt.